Han har gennem mere end 50 år været leder i alskens sammenhænge. På klubplan, på kredsplan og ikke mindst på forbundsplan. Han har stået på øretævernes holdeplads og har absolut ikke selv været bange for at dele verbale idrætspolitiske øretæver ud. Han har for den sags skyld også været mangeårig kommunalpolitiker, så han kender gamet helt ind til benet. I dag er han såkaldt pensionist. Det sidste job, hvis man kan kalde det, i dansk badminton, var gennem 7 år at være formand for Badminton Danmark. Han følger intenst med i, hvad der foregår stadigvæk, og han giver fortsat sin mening til kende. Vedkommende, vi skal byde velkommen til, er René Toft. Tak fordi du vil komme her. Det er mig, der siger tak. René, ja. Hvordan kom du i kontakt med badminton? Det gjorde jeg gennem genboens søn. Lægesønnen Kurt Hansen i Årjærsdal. En dag sagde han til mig, skal vi ikke prøve at spille catcher? Og det gjorde vi så i baghaven ved lægeboligen. Og vi slog nogle slag sådan hen over nettet, som han havde fået fat i. Jeg ved ikke engang, hvor han har fået fat i det. Men så siger han, jeg tror, du skal tage og komme med hen på forsamlingshuset, over Jerstal forsamlingshus, for der spiller man badminton, sagde han så. Nå, badminton? Jamen, det må jeg prøve. Og så var min skæbne afgjort. Alt andet lige, så var badminton, det fremgår også lige af dit svar, absolut ikke en kendt idrætsgren i det sønderjyske på det tidspunkt. Hvad andre idrætsgrene havde du indtil da beskæftiget dig med? Jeg havde spillet som de fleste af landsbyens drenge fodbold, og det var det. Og så blev det badminton, der fangede din interesse. Og hvad skete så? Jamen altså, det blev nok badminton, fordi det fængede mig med det samme. Det, at man skulle træffe en bold, det har jeg aldrig prøvet. Jeg har aldrig prøvet at spille catcher. Jeg har ikke prøvet noget på det tidspunkt. Men i hvert fald så blev det indbegrebet, at det var min sport. Og så også lidt med, at jeg havde jo rigtig mange onkler og tanter, som sagde, at du skal da spille fodbold, som det hedder på sønderjysk. Du skal da spille fodbold. Og der blev det sådan lidt trods i mig. Så det skal de nu da ikke bestemme. Og især min far, som jeg også dengang sagde, min gamle far, det blev han gudskelov ældre end det, så han først mig spille badminton i 70'erne. Første gang han så mig være på en badmintonbane, det var i 70'erne, og jeg begyndte at spille badminton i 58 som 12-årig. Det har været en sen fødsel, hvis man må kalde det set ud fra din fars side. Hvordan havde du det selv med det? Nu er vi er sådan i vores familie, vi er lidt sådan stædige. Hårdnakker, det skal de ikke bestemme. De skal ikke komme og stikke vejen af for mig, hvad jeg skal bruge min tid på. Så det var nok også lidt det, men jeg blev grebet af spillet med det samme, på trods af, at det var en badmintonbane. Ja, der var så meget fra baglinjen og ud til bagvæggen. Det kostede mange brækkede trækhatcher dengang. Af det svar, du lige gav nu, så tør jeg godt konstatere, at der er visse gener, som i hvert fald er gået i arv fra far til søn. Ja. Men det kan vi vende tilbage til lidt senere. Ja. Det var over Jerstal, som det så smukt hedder, en forstad til Vojens, eller som jeg kan huske, når man ved sønderjyske besøg, så var Vojens en forstad til over Jerstal. Lad det så være, hvad det være vil. Men meget hurtigt bliver du den lysende stjerne i den lokale klub, og samtidig kaster du dig også over ledergerningen. Hvordan og hvorledes skred det frem? Jamen det kom til at gå forbavsende hurtigt, eller ekstremt hurtigt.
Som sagt, jeg begynder først at spille som pusling, altså 12-årig. Og da jeg går i gymnasiet, i anden gymnasieklasse ude på Haderslev Katedralskole, der var der nogle stykker også. Haderslev, de havde mange gode badmintonspillere på det tidspunkt. Dels ved at spille lidt med dem i mellemskolen og i 1. og 2. G. Så var det jo altså lige pludselig nogen, der sagde, du går så meget op i det der badminton, du skal være leder. Og tænkte jeg så, jeg var 18 år, gik i 2. G. Du skal være spilleudvalgsformand, sagde de så. Jeg tænkte, jeg anede ikke, hvad det indebar, andet end at det var noget med at få organiseret lidt træning. Det er jo ikke så vanskeligt, når det kun er én bane. Det sagde jeg til. Og jeg har faktisk siden 1964, hvor jeg går i 2. G, der har jeg været i berøring med noget inden for badminton, om det var klub, distrikt, kreds, forbund, helt til 2020, hvor jeg langt om længe fik mig taget sammen til at trække mig fra badminton, og hvor jeg stoppede som formand i forbundet. I dine unge dage, og nu sagde du startede som 12-årig og så videre der var du i princippet med til at starte en spillemæssig revolution. Altså sønderjysk badminton var ikke kendt på landsplan på det tidspunkt for alvor. Men lige pludselig dukkede ordene over jerstal op. Ja. Og pludselig spacerede førsteholdet fra over jerstal op igennem rækkerne med dig som primus motor. Hvordan fik du skabt det? Ja, det var jo næsten sammen med alt det andet, jeg havde at gøre med. Så var det et 24 timers job, man kastede sig ud i. Og det gjorde jeg med stor glæde, fordi jeg kunne jo se, at vi var så i den lille flække der over Jerstal. Der var vi jo især drenge. Det knæv lidt med piger. Jeg ved ikke, hvor de blev af på det tidspunkt. Kom først senere. men vi var en 5-6 drenge. Det sådan drev hinanden frem, og vi blev alt andet lige 3 af den flok, der blev stamspillere på det senere hold, som gik op igen fra. Altså vi spillede os op fra C2 og så op i division, op i 3. division. Og der var du med hele vejen igennem. Ja. Hvordan, nu nævner du, at det at være engageret i Over Jerstal, klubben, den lokale klub, var et 24/7 job. Hvordan blev der tid til også at fuldføre sit lærerstudium? Ja, det kommer jo så noget senere i min tilværelse. Men jeg fik altid tid til badminton. Sådan vil jeg bare sige det, om det var min egen træning, eller om det var lederjob. Jeg fik altid tid til det. Selv da jeg var inde ved militæret, som det jo var værnepligt til, da jeg kom ind, var det 16 måneder. Jeg fik den udvidet til 2 år, fordi de var så lidt sindige og plukke mig til at være værnepligtig sergeant. Så jeg får samlet, lige i forlængelse af gymnasietiden, der får jeg 2 år ved Mili. Men man var ikke så ny for ingenting, så det var jo Slesvigske Fodregiment, og det var i Haderslev, sergeantskole i Sønderborg, tilbage til Haderslev, og så ned i Søgaardlejren i dækningsstyrken. Så jeg var aldrig længere hjemmefra, end vi kunne slå et slag badminton. Og jeg fik, synes jeg, tid nok til det andet, selvom jeg vil nok sige, at jeg levede om aftenen som et B-menneske og stod tidligt op hver dag som et A-menneske, så jeg var lidt i konflikt med at få dækket søvnbehovet, men jeg gjorde det gerne. Altså, det er jo imponerende, sagt umiddelbart. Og allerede mens du er i 20'erne, så har du mere eller mindre færdiggjort alle de uddannelser, der er inden for det daværende Dansk Badmintonforbunds uddannelsessystemer.
Dengang fandtes der ikke en egentlig træneruddannelse, men der fandtes en instruktøruddannelse, opdelt i 3 trin. Og det gennemførte du også med bravur, uden problemer af nogen art. Du var ude som instruktør, som det så smukt hed dengang, i træningslejre for unge og ældre, specielt for unge. Du var ude i tonsvis, for at sige det på den måde, sammenhæng og så videre der. Og så var du også klubtræner andre steder end i Over-Jerstal. Hvor var det? Ja, men det nok har sådan mest festen hos mig, det er, at jeg ryger jo ind i byrådet også. Og for at være helt ærlig, det var et uheld, at jeg kom ind der. Det var fordi, jeg gik hen og fik for mange stemmer, og så trækker topkandidaten sig midtvejs i en valgperiode, så kommer jeg i byrådet. Og der har jeg så også kørt 22 år i Vojens byråd, hvor jeg både har været viceborgmester et par gange, og udvalgsformand, og økonomiudvalgsmedlem, og alt, hvad det hørte med der. Men i hvert fald, det jeg fik tid til lige pludselig, det var, at efter at jeg har været i byrådet i 1,5 periode på en borgerliste, og en borgerliste, det var sådan en, der var meget lokalpræget, og det var borgerlisten for Vested Kirkesogn. Og det var jo for at sikre efter kommunesammenlægningen i 1970, for at sikre, at det også kom lokal islet i byrådet. Så var jeg med til, jeg fik at vide, at jeg skulle bare stille op. Og lige skrive under på, at jeg godt ville stille op, fordi jeg skulle trække nogle stemmer, så vi kunne få byens slagtermester i Over-Jerstal valgt ind. Og det var ikke sideordnet opstilling dengang, det var rent faktisk det, der hedder listeopstilling. Det vil sige, i den rækkefølge, man står, bliver man valgt. Hvis ikke man får listestemmer, så går man ned og tager, heller der ikke er flere listestemmer til fordeling, så går man ned og tager den med næstflest, når nu slagtermesteren han stopper. Og det gjorde han midtvejs i den periode. Og så lige pludselig hang jeg på et mandat i 2 år, og jeg var ved at løbe skrigende væk adskillige gange. Det var i midt-70'erne, fordi det sagde mig intet. Og jeg havde jo mit badminton, jeg havde jo min skolelærergerning, jeg havde rigeligt. Jeg var blevet gift med en badmintonspiller. Desværre min første kone, som døde alt for tidligt. Men jeg havde da rigeligt. Men så var der et par sager, sådan som jeg gik dybt ind i, og blandt andet var i forbindelse med Kulturministeriet og det bevægede. Og den vandt jeg jo, den sag der. Eller jeg fik medhold i det, jeg påstod over for det øvrige byråd. Så lige pludselig så begyndte man sådan at, måske er det slet ikke så tumpet det her at være byrådsmedlem. Så jeg stillede op til yderligere en periode på den liste der og for valg. Men borgerlisterne røg jo efterhånden ud, og så kom de politiske med de gamle partier. Jeg meldte mig i det konservative, havde lige en enkelt periode uden for byrådet og kom så ind igen i 1985, men ved valget i 85. Så i den periode der fik jeg jo lige pludselig en hel masse tid, og så kom der en henvendelse fra Esbjerg, og så blev jeg træner i Esbjerg. Og der som på det tidspunkt var en stor klub på landsplan. Ja, den lå i daværende det øverste lag var jo første division dengang, og så var det anden division, hvor vi blandt andet jo også var i pulje med din egen klub Odense, som vi kæmpede med om oprykning til første division i sæsonen 81-82, tror jeg det var. Ja, det mener jeg. Altså den, eller også er det året efter. Jeg mener det er 81-82, og der var de to kæmpende parter. Det var faktisk Odense og Esbjerg. Og der havde jeg 3 fantastiske år. Med masser af talentfulde spillere. Ja, det var... og det var ikke nogen, jeg havde avlet selv. De var virkelig avlet af Esbjerg Badminton Klub. Det var der slet ingen tvivl om. Du fik dem udviklet?
Ja, det håber jeg da. Du fik dem videreudviklet. Ja, jeg håber, jeg har været med til det. På lederplan talte vi om tidligere, at du var med allerede i en meget ung alder. Det var i klubben, det var i det syd, og det var i det sønderjyske. Du nævner selv distrikt og kreds. Ja. Og den unge René midt i 20'erne er lige pludselig også med på lederplan, forbundsmæssigt. Og siden da, du nævnte selv, at du har siddet med i mere end 50 år. Du har siddet på mange poster, mange betydningsfulde poster, indflydelsesrige poster. Fortæl om alt det, og hvad det har betydet, og ikke mindst, hvor du selv mener, at du har sat uslettelige aftryk. Ja, det sidste er jo sådan, når man selv skal afgøre det, hvor det er usletteligt, men det er jo nemt nok at nævne en hel masse, hvor jeg har været med. Ja. Sådan vil jeg nok sige det, men jamen, første gang jeg overhovedet kom ind i noget ud over det sønderjyske, det er så i det dengang hed Jyllands badmintonkreds. Og der har jeg lige en meget kort periode på 2 perioder, det må jo være 4 år, så fra 72 til 76, hvor jeg røg med i et seniorspillerudvalg sammen med Fischmann fra Højbjerg og Ben Steffensen. Henning Fischmann og Ben Steffensen, ja. Kendte personer, især den ene, Ben Steffensen. Så bliver jeg kontaktet 75, 76, jeg tror det var 75, om jeg ikke kunne forestille mig, at jeg kunne komme i forbundet. Og det bliver så en periode på 4 år, hvor jeg er ungdomsspilleudvalgsformand. Og det er jo med et hav af dejlige unge mennesker, som, hvor mange de gik deres karriere i møde først fra det tidspunkt. Jeg nævner bare lige Jens Peter Nierhoff og Kirsten Larsen og hvad var det mere? Mark Christiansen, Michael Kelsen, nogle af dem. Og det var rigtig mange ud over det. Men der havde jeg så 4 år, hvor jeg både var det, der hed manager for de unge mennesker, når de var ude i international sammenhæng. Og så var jeg også træner for dem ved et enkelt arrangement til sidst i min korte karriere der, fordi det blev kun til 4 år. Men der var jeg så samtidig, fordi dengang havde man i bestyrelsen i Badminton Danmark, eller Dansk Badminton Forbund, som det jo hed dengang, der havde man aktivitetsudvalgene repræsenteret også i hovedbestyrelsen. Så der sad jeg med, der, det var i Jørgen Skårups formandstid, hvor jeg var 4 år i hovedbestyrelsen. Og den har jeg jo haft berøring med senere igen, fordi det næste gang jeg kom ind efter de 4 år, det er som kredsformand for Jyllands badmintonkreds. Og efter det, så kommer jeg i 00'erne ind i hovedbestyrelsen i den position, der hed arrangements- og eliteansvarlig. Og det havde jeg så fra 12 til 2013, og der blev jeg jo så valgt som formand for Badminton Danmark. Men jeg vil sige, uanset hvad, så har det været nogle fantastiske år hele vejen igennem. Jeg ved godt, det er mange, der siger, hvordan kan du holde det ud, og var det ikke hvordan var det ikke andre ting, du tænkte på at gøre? Så er jeg sgu nødt til at sige, nej, det var det ikke. Altså, badminton, den fyldte så meget, og det jeg allermest har været glad ved, det er det utrolige kendskab, man har fået til mange dejlige mennesker. Jeg har forsøgt, det har jeg også synes, de fleste jeg har mødt inden for badmintonverdenen, ikke at gøre nogle ting personligt. Gerne være uenig, for det har jeg delt med været, undskyld jeg bander, det har jeg været med mange. Men den kamp skal man jo også kunne tage med hinanden, og så efterfølgende lande ud med det, man kalder konsensus eller et kompromis.
Og så har alle jo fået noget med, for det er jo det, der kendetegner et kompromis. Men jeg har virkelig haft fornøjelsen af at træffe rigtig mange dejlige mennesker gennem alle de år, uanset hvad niveau det har været på. Kronen på værket, det må jo helt afgjort være, da du i 13 bliver valgt som formand for det, der hedder på det tidspunkt Dansk Badmintonforbund. Ja. Så en af dine første opgaver, det er jo rent principielt at omdøbe det til Badminton Danmark. Det gjorde vi faktisk året inden jeg blev valgt. Vi omdøbte det rent faktisk i 2012. Hvad var i øvrigt årsagen til det? Var det et mere eller mindre et diktat fra DIF, eller? Nej, det var ikke et diktat, men et godt råd. Sådan vil jeg betragte det, fordi i sportsverdenen, der dikterer vi jo ikke noget. Altså, der lader man sig jo lede af, at man får noget rådgivning og noget vejledning i det. Men vi blev, og det kan jeg ikke huske, hvem pokker, der sagde, at vi skal til at hedde Badminton Danmark. Og jeg synes, det var dengang, der sagde jeg jo som elite og arrangementsansvarlig i hovedbestyrelsen. Og jeg kan huske, da vi lige nogle år senere begynder, hvor jeg er blevet valgt som formand i 13, der siger de i DGI Badminton, ja, vi burde jo have heddet i fællesskab nu Badminton Danmark, men det har I jo nappet, det navn der. Så det kan vi vel dårligt gøre, sagde de så. Fordi det er jo rigtigt. Badminton i Danmark, det lå lige til højre ben det. Men apropos det med DGI, det kan vi måske lige tage lidt senere. Men jeg vil sige, det blev skiftet i 2012. Og det var 2012, som blev årsagen til, at jeg overhovedet lod mig overtale til at stille op som formandskandidat. Fordi der følte jeg lige, der var nogen, der gik lidt for personligt efter mig i 2012. Og der stiller man, og jeg vidste på det tidspunkt, der var nogen i den daværende bestyrelse, som sagde, der er en modkandidat til dig, René. Hvordan stiller du dig til det? Og så siger jeg, ja, men så må jeg tage det. Og det var som elite- og arrangementsansvarlig. Og det tog vi så, det kampvalg, det vinder jeg jo så. Og så var det adskilligt efter det tidspunkt ved årsmødet, repræsentantskabsmødet i 2012, der er nogen, der siger, nå René, nu skylder du ikke nogen noget. Kunne vi så ikke overtale dig til at stille op som formand, fordi vi synes, at det skal ske noget andet. Og jeg blev opfordret, jeg skal nok lade være med at nævne navne her, fordi det er ingen, det fortjener. Det behøver du ikke, men jeg kan så lige, hvis jeg må bryde ind her, sige, at der kom pressemeddelelser ud forskellige steder fra på det tidspunkt, hvor der var meget stor opbakning til din kandidatur. Specielt fra det midtjyske område og specielt fra det store aarhusianske område, hvis man kan sige det sådan. Det vendte så en 6-7 år senere, men det er så ligegyldigt. Men derfra var der meget stor opbakning til dig, og det var der jo rent principielt op på repræsentantskabsmødet det år. Ja, jeg synes, det var close race. Man tog 3 stemmer forskel til den siddende formand, og jeg vil sige, man gør jo altid noget, man er ked af. Man kommer til at gøre nogle ting, man er ked af. Jeg var i 13 ked af at skulle stille op mod den daværende formand, Peter Jensen. Jeg har intet udstående med vedkommende. Han var en dejlig mand, og jeg siger bare, Peter er jo desværre ikke iblandt os mere. Han døde jo kort efter. Ja. Og det vækker det. Nej. Men i hvert fald,
det har jeg lidt skidt med, for at sige det mildt. Men jeg blev prikket rundt omkring fra til stille nu op, fordi der skal ske noget. Og ja, og så blev jeg altså formand. Og så kan man sige, så kørte det derudad. Og du var også den stolte formand. Udlændingene kaldte dig Mr. President på det tidspunkt. Vi taler vi taler 2017. Vi sad herhjemme, rigtig mange, da Hans Christian Vittinghus slog en bestemt bold i jorden, i gulvet, inden for linjerne. Og lige pludselig stod der en hordefuld af jublende danskere inde på banen. Danmark havde for første og hidtil eneste gang vundet Thomas Cup. Det var en stolt præsident, /formand. Hvordan havde man det i din position den dag? Du var ikke på stedet, men du var til stede. Jeg vil bare sige, nu kommer jeg til et af de helt bedrøvelige hændelser på sin vis for mig personligt. Fordi, og man er sgu nødt til, bander jeg igen, men jeg er nødt til at grine af det. Fordi det var 2016. Ja, jeg var derude. Og jeg havde bestilt hjemrejse til om lørdagen. Undskyld, til om søndagen. Jeg var derude for at deltage i årsmødet, BWF's årsmøde. Og vi så jo først, vi ordnede den indledende pulje i Thomas Cup, 3-2 i puljefinalen over Taiwan, 3-2 over Japan i kvartfinalen, 3-2 over Malaysia i semifinalen. Vi er bagud 2-0, vi taber både første herresing, første herredobbelt, og så vinder vi ellers. Og det var en helt fantastisk oplevelse, den der semifinale. De havde givet mig en eller anden narhat, sådan en rød, som jeg skulle sidde med. Jeg tror, det var Mads Kolding, der havde sådan en. Den skulle jeg absolut sidde med. Det var både med dingeldangel og med klokker og sådan noget, hvis jeg rystede på hovedet. Nå, vi fik den der hjem. Nå, så havde jeg jo... Og det er en af de helt store brøler, jeg har lavet. Jeg skulle jo være blevet. Søndag morgen, der rejser direktøren for Yonex, Benny Holst Andersen, og så formanden for Badminton Danmark, der tager vi flyveren hjem. Søndag morgen har det været, søndag formiddag, hvor vi rejser hjem. Og der flyver vi. Vi er i luften, mens Hans Christian Vittinghus, han smadrer den sidste bold ned i dag. Og jeg sagde til Benny, kan vi ikke få resultater, selvom vi er 10 kilometer op? Det ordner jeg lige med kaptajnen, han skal lige... Og så lige pludselig kommer der med en lille seddel. Denmark beat Indonesia in the Thomas Cup final 3-2. Og så siger jeg til Benny, hvad fanden laver vi her? Fordi så skulle jeg have været derude. Fordi grunden til, at jeg havde booket til, at vi skulle hjem, det var, at noget af det, som jeg virkelig selv betragter som det rigtige, at det er sket i dansk badminton, samarbejde med DGI og med Badminton Danmark. Vi havde et vigtigt møde i 2016, mandagen efter Thomas Cup-finalen om søndagen. Det skulle jeg jo hjem til. Direktøren havde jeg sendt hjem en dag før, for det skulle hjem og forberede noget til det møde, så han var rejst hjem fredag. Så han var landet i Danmark lørdag allerede, tror jeg. Det må det have været. Men han var i hvert fald rejst hjem, før jeg gjorde det. Jamen det var jo fantastisk lige at få den meddelelse, det vil jeg bare lige sige.
Men så tænkte jeg også, jamen du skulle have været derude. Fordi næste dag, der stod jeg og modtog dem I lufthavnen. I lufthavnen, det var mandag. Og jeg havde selvfølgelig sagt til direktøren, du klarer det møde selv med DGI. Nu skal vi videre med DGI, for vi skal have det samarbejde banket på plads. Fordi der var de virkelig inde i noget væsentligt. De snakker, vi havde med DGI omkring samarbejde. Og det tog virkelig tempo der i midten af 2016. Vi fik det jo på plads. Og om jeg har været der eller ej, det er jo lige, jeg skulle jo have været derude. Og jeg har ærget mig gul og grøn og blå, men det hjælper jo ikke noget. Og når jeg ser de der klip, de sidste dage, som har været vist adskillige gange på TV2 Sport, jeg siger bare, det er simpelthen den største idrætslige præstation, der er lavet, set som forbund. Fordi vi har 10 spillere på holdet, og alle de 10 spillere, de var involveret i en sejr, i de 3-2 sejre, 3-2, 4-3-2 sejre, bum, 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 bum igen. Der var de alle sammen involveret. Og jeg stod jo helt vand ud af ørerne. Om tirsdagen, der var vi på Københavns Røghus, og Frank Jensen, han serverede pandekager og alt sådan noget. Jeg sagde, jeg håber, kære spillere, jeg håber, tilgiv mig, for jeg har kvejet mig. Jeg skulle have været derude ved jer. Og jeg hørte ikke noget, så jeg går ud fra, at de har tilgivet mig. Onde tunger påstår, at grunden til, at vi vandt den finale... Det var, at jeg var væk. Det sagde du, det sagde jeg ikke. Men jeg sagde, onde tunger påstår. Lad det nu være, hvad det være vil. Det er den største præstation, der har været rent holdmæssigt i dansk badminton. Ja. Du nævner også, at der har været forskellige ting undervejs af differentieret art og så videre der. Og du har aldrig været bange for at kaste dig ud i de store diskussioner. Der kan være delt verbale øretæver ud. Det er sgu lige før, man må sige, undskyld, nu bander jeg også, det er lige før, man må sige, at indimellem så er der blevet uddelt snitsår. Hvordan har du selv følt alt det? Og nu tænker jeg specielt på i de 7 år, du sad som formand. Ja, men der har der undervejs givet nogle, som du kalder snitsår, eller skrammer, eller buler i panden, eller på det, man løber panden mod en mur, ikke? Jeg nævner bare et par stykker. Småkagekonflikten, vi havde. Aflysning af en DM-finale. Skift af sponsor i toppen af vores system, vores hovedsponsor, og det gav da mere end et snitsår. Men når man gør noget, bare man med sig selv synes, det er det rigtige, jeg føler, og det er det der, man altid kalder, som journalister jo kalder meget med mavefornemmelsen, den var, at det skulle være sådan. Og det har den været ved de der hos mig. Da vi må sende i 2015, hvor vi udelukker de der 5 spillere, dem vi kaldte Kelsen småkagerne, da vi udelukker dem og stiller i Sortimann-Cup med et reservehold, jamen, det er da ikke sjovt. Det er da trist. Men det var rigtigt, og det viste sig også at være rigtigt, fordi vi er inde første gang med et andet småkage, og vi kan godt sige navnet Danisa. Mm-hmm. Det er vi inde første gang i forbindelse med de europæiske mix turnering, der hvor vi skal kvalificere os til finalen. Og der får vi lige lavet noget i mindelighed, men der skriver vi, lige som de skal afsted, der skriver vi under med Danisa. Jeg kan jo godt sige nu her, latterlige 300.000 for det ene arrangement. Latterlige i princippet, men principielt vigtigt. Fordi vi fik markeret, at nu kunne vi sælge
vores landshold. Det var faktisk første gang, at vi kunne sælge vores landshold med en sponsoraftale, og den førte jo virkelig meget med sig. Senere spillere fik gode personlige kontrakter, fordi de lige pludselig spillede med Danisa. Forbundet fik Danisa som hovedsponsor til Denmark Open, og så videre, og så videre. Så det har været vigtigt, og jeg kan da godt forstå dengang, at de 5 spillere der, de kiggede ikke min vej lige et stykke tid, indtil vi fik landet det hele, og fik det i orden til 2016, og vinder Thomas Kopp, også med Denisa. Ja. Men jeg er meget glad for, at du i princippet, eller ikke engang i princippet, for det gør du her, selv nævner nogle af de ting, som jeg ville have spurgt om, hvis ikke du selv har nævnt det. Du nævner småkagekonflikten, du nævner de 5 spillere, ja. Du nævner forskellige andre ting. Der var også en disput i forbindelse med skiftet fra den ene, vi må vel kalde det, materialesponsor til den anden. Der var trusler, og der var formodninger, og der var, hvad ved jeg, der var også et direktørskifte. Altså, hvordan og hvorledes har alt det kunne finde sted? Ja, det har det selvfølgelig kun, fordi der har været en årsag til det. Men er det aldrig noget, der har påvirket dig, og som har fået dig til at sige, nu kan nok være nok? Tværtimod. Jeg vil sige det sådan, altså der hvor bølgerne gik højst, for at sige det sådan lidt poppet, der var jeg helt overbevist om, at det er det, vi står på nu. Nu skal vi videre. Vores nye direktør, som jeg har sat mig meget i bræschen for, at vi skulle have, og som et enigt ansættelsesudvalg også stod på mål for, sagde, vi laver den med andre sponsorer, og vi får en bedre bundlinje. Og det fik vi. Vi fik en bedre bundlinje. At der var diverse ting med mistænkeliggørelse og sådan noget, det synes jeg kun var trist. Trist for både de personer, der rammer, men i grunden også har jeg lidt triste følelse for dem, der sender dem i omløb i medieverdenen, for ligesom at skulle markere sig selv med at sige, de gør så noget forkert noget, og det er mig, det går ud over. Og I anonymitetens navn. Ja. Skal man vel ikke glemme, at det er jo ikke, det du nævner her, det er jo ikke personer, der står frem med navnets nævnelse. Nej. Det er personer, som sætter et eller andet i gang, ja. Uden at fortælle noget som helst om, hvem de er, hvorfor de er, og hvorfor de kommer. Vi ser bare lige pludselig, at nu politiet indblandet, og det er med anklagemyndigheden, men det faldt gudskelov fra hinanden, også fordi der var ikke kød nok på de ben. Det du nævner til, det er meget bekendt en enkelt ting. Sådan som jeg er orienteret, så har der været et par eller lidt flere, som også på samme måde er blevet, udtrykket, markedsført i visse dele af pressen, men som har vist sig at være en kylling uden ben. Mm. Det kan du vel det kan jeg kun mere eller mindre bekræfte, jamen, ikke? Det kan jeg. Godt. Du stoppede som formand for 3 år siden. Ja. Jeg ved, at du utrætteligt fortsat følger sporten meget tæt. Du ser holdkampe, ja. Du er bosiddende i dag i Silkeborg, men du kører gerne adskillige kilometer for at se holdkampe i ligaen. Mm. Det værer sig her i hovedlandet, men så sandelig også andre steder inden for det, man vel kan kalde få timers kørsel hjemmefra. Hvordan undgår du at nå et eller andet mætningspunkt? Jamen, jeg ved, mætningspunkt kommer jeg kommer ikke til at ramme et mætningspunkt med ikke at følge med i badminton. Jeg følger det med hud og hår. Jeg ved, hvornår de er ude at spille
internationale turneringer. Jeg kigger med på BWF's livescore og sådan noget, og det er jo mig hver gang, når jeg ser, at det er en dansker, der ikke vinder i forhold til de der livescore. Og jeg prøver virkelig sådan at følge med i både resultater, holdturneringen følger jeg med i, den har altid haft mit store hjerte, det bygger jeg over Jerstal op på i sin tid, og som rigtig mange klubber er bygget op omkring, de er jo bygget op omkring holdturnering. Så det, der er jeg stadigvæk meget, jeg vil kalde velorienteret, men altså jeg stopper jo selv med at spille badminton i 2006. Der ville hoften ikke mere. Den har jeg fået skiftet ud med. Jeg er ikke kommet i gang med badminton igen. Jeg når ikke et mætningspunkt med hensyn til, og det gør jeg ikke med nogen sport. Jeg følger, min kone siger for meget, jeg følger med i Gud ved hvor mange sportsgrene. Jeg selv her på min gamle dage, snooker. Jeg er helt pjattet med at se snooker, og så spiller jeg golf. Og mine golfvenner, de er så trætte af, når jeg så I lige Ronnie O'Sullivan lave en 147, ikke, når så jeg følger med i dart. Og hvis de begynder at sende cricket, så vil jeg også følge med i det. Fordi cricket, det er blevet en olympisk disciplin næste gang. Cricket er en fantastisk idrætsgren. Jeg har selv dyrket den, og der er mange store plusser ved det. Det eneste minus, det er, at det var en hel dag, men det kan så være, hvad det være vil. Det gør en badminton-turnering jo. Det gør det lige nøjagtigt også. Ja. Du er pensionist nu, rent badminton ledermæssigt. Ja, fuldbyrdet. Men du er fortsat meget nærværende, når forbundet holder repræsentantskabsmøder. Du går stadigvæk til mikrofonen og har diverse tilkendegivelser over for tingene, som de foregår, eller som du mener, de skal foregå, eller hvordan og hvorledes man kan angribe det fra andre sider. Hvordan hænger det sammen, at du fortsat har den entusiasme? Jeg har, som du siger, søgt mikrofonen. Og det er ikke, jeg er jo ikke sådan, det man ellers kalder en linselus. Det er, hvor man ser en fotolinse, så kunne man se mig. Eller en mikrofonlus, eller hvad man vil kalde det. Jamen, jeg har reageret på, at jeg synes, at det blev gjort nogle forkerte dispositioner af hovedbestyrelsen. Og du og jeg, vi kan jo troppe op, fordi vi er medlemmer. Vi kan jo troppe op, fordi vi har taleret i henhold til lovene. Og det benyttede jeg mig af. Her sidst havde jeg som mænd også stemmeret, men det er ligegyldigt. For mig at se, at det taleretten, det er vigtigt, fordi man får peget på noget, så er det jo i princippet ligegyldigt, om de bagefter stemmer det ned eller stemmer for. Det er fuldstændig bedøvende ligegyldigt. Jeg synes, de har disponeret forkert. Og de har disponeret forkert i forhold til, at man dels fyrede eller opsagde samarbejde med den direktør, som i min tid var med til at føre os rigtig langt frem, som jeg ser det. Når man så samtidig hæver honorarerne til hovedbestyrelsesmedlemmerne gevaldigt. Jeg har aldrig modtaget en krone i honorar for noget, jeg har ikke ville have det. Så synes jeg, det er jo belæg for at sige, hør lige en gang. Og det har intet at gøre med den nye direktør, for han skal have chancen, når han nu er ansat til at varetage et job. Det har intet med det at gøre. Det var ren politisk markering over for politikere. Når man nu har en dagligdag, hvis man må betegne det som sådan, som vi har det nu. Ja. Vi har et meget, meget stort forbund herhjemme, der hedder Dansk Boldspilunion. Så har vi nogle
større forbund, der ligger på 2., 3., 4., 5., 6. pladsen, hvor badminton hører med. Ja. Håndbold hører også med der. Ja. Vi skal ikke sammenligne de to forbund. Det kan vi af gode grunde heller ikke. Men håndbold har eksempelvis, ligesom fodbold, en arbejdende bestyrelsesformand. Hvordan er din indstilling til, om Badminton Danmark burde have noget tilsvarende? Jo, men det kan såmænd godt være, at det vil være det rigtige, men så er man jo nødt til organisatorisk at se på hele molevitten, så, fordi man har jo en direktør i dag, og som er underdirektør eller afdelingsleder for event og sportschef som leder af eliteafdelingen. Så skal det jo tænkes med ind i, fordi der er ikke lige pludselig der kan ikke lige pludselig i Badminton Danmarks økonomi frigives yderligere 1 million til aflønning. Så hvis det er hvis det er en vej, man vil, så må man starte med, hvad skal den formand så tage sig af, og hvor bliver det lettet på trykket? Altså en direkte jobbeskrivelse. Ja. Og det var det jo ikke og hvem der har visse. Det var det jo ikke i det de begyndte på efter jeg stoppede som formand. Der så jeg ikke en linje omkring det. Det var kun cool cash. Nu skal vi have noget honorar, så kan vi altså se, om vi får noget for honoraret. Det giver ingen idé for mig. Hvis vi vil bruge forbundskroner på aflønning af en formand, så skal det decideret ligge, hvad er så formandens opgave, eller for kvinde, hvis det kommer sådan en, hvad er så opgaven, som vedkommende skal dække, som vedkommende skal arbejde med. Godt. Du nævnte for 10 minutter siden, at du spillede din sidste badmintonkamp i 2006. Marts måned. Har fået en ny hofte, men er ikke kommet i gang med badminton igen. Man kan vel sådan lidt frit sige, at det gør du nok heller ikke. Nej. Men René, hvad dyrker du så i idræt i dag? Golf. Er du en af dem, der er blevet så hooked på golf, så tilværelsen i dag mere drejer sig om golf, end at holde orden i hjemmet, eller hvordan skal man formulere det? Nej, det er det ikke. Altså, du sætter ikke noget til, der er ikke noget, der er vigtigere. Så heldig er det ikke. Altså, jeg elsker at komme ud og gå de der 10-12.000 skridt, eller hvor mange triptæller end det. Yeah. Og om boldene så ender i øst eller vest, eller der, hvor de skal hen. Jeg vil da helst have dem, eller helst lave nogle fine slag og alt sådan noget. Jeg går ikke særlig højt op i det. Godt. Du har været et langt liv i badminton. Du har betydet uendelig meget for badminton. Lokalt og nationalt ikke mindst. Hvad har badminton betydet for dig? Jamen, det har jo næsten været med til at give mig min identitet, kan man sige. Ikke? Primært ikke som spiller, fordi det var jeg jo også, men som jeg tror, jeg bliver opfattet som på det ledelsesmæssige plan, at jeg har været der, og jeg har været med til at lave nogle væsentlige ændringer. Forbedringer? Jamen, som gerne skulle blive, at det bliver forbedret. Og det synes jeg kan konstatere også, at det er blevet. Og så har badminton betydet det for mig, at jeg har truffet utrolig mange dejlige mennesker. Dem, som hvis jeg skulle sådan lave en hadeliste, jeg kommer ikke op på så mange. Der er nogen, de har bare været for mig, men for pokker. Alle de tusinder andre, jeg har truffet, det har været hele rejsen værd. Dejligt. René Toft, alt godt i fremtiden, og tak for snakken. I lige måde. Tak.